Hei, jeg heter Kristoffer Eklund Øvrebø, og jeg er 17 år, og jeg kommer fra Norge og bor i Oslo, og jeg er med på et skandinavisk projekt. Hej, jeg hedder Maria, jeg er 17 år, og jeg går på Frederikshavn Handelsskole, og jeg er en del af det skandinaviske projekt. Det skandinaviske projekt er et samarbejde mellem 3 klasser fra 3 forskellige skoler. En klasse fra Norge, en klasse fra Sverige og en klasse fra Danmark. Og sammen mødes vi så en gang imellem og har de her projektuger, hvor vi så samarbejder og får en forståelse for landet og de forskellige kulturer og de forskellige sprog. Mandag den 16. så møttes 3 klasser fra Norge, Sverige og Danmark og skulle ha et projekt sammen om flygtninger. Sammen skulle vi komme op med nogle idéer til, hvordan dansk flygtninge kunne få det bedre her i Danmark. Utover prosjektet så besøkte vi en syrisk flyktning, og henne fortalte sin historie hvordan det er å være flyktning i et fremmed land. Vi fikk flere ideer om hvordan vi skulle integrere flyktninger inn til landet vårt. Hendes historie fik os ligesom til at forstå, hvor svært det er at være ung flygtning her i Danmark. Udover vores projekt med unge flygtninge i Danmark, lærte vi også, hvordan man realiserer nytænkende tanker og ligesom skaber dem til livs. Og i løbet af den her dag her, der har vi lært en masse, og vi har været glade for ligesom at få muligheden for at have det her samarbejde med Norge og Sverige, og ligesom få den her forståelse for de skandinaviske lande og deres sprog. Og vi ser alle sammen frem til flere dage, hvor vi kan lære en masse om hinanden, og det bliver bare et spændende forløb.